Så Høfter, 6-0 tabte i dag Hunderupskolen. Men det var din skyld, at du ikke har blevet scoret mere imod jer. Hvad synes du om din egen indsats? Altså, jeg synes, at hele holdet de gjorde alt for, at, at der ikke blev scoret. Jeg synes, vi var rigtig godt op i forsvaret og med til angreb. Det andet hold, de var måske bare lidt stærkere på nogle områder, men jeg synes, vi gjorde det rigtig godt. I kender ikke hinanden så godt, og der er så mange af jer, der heller ikke spiller i klub. At går I så ud til sådan en kamp som den her og siger, okay, vi skal begrænse nederlaget? Ja, jeg tror bare, vi gør alt for at kæmpe og have det sjovt ude på banen. I havde en valser humør på jeres opvarmning, ja. Og en helt speciel opvarmning. Er det sådan det humør, som I også synes er en væsentlig del af det her spillet skolefodbold? Ja, vi har hele tiden sagt, at vi skal have det sjovt ude på banen, og så kom det med målene senere. Synes du så, det var sjovt? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi gjorde det alle sammen helt vildt godt, og vi havde det helt vildt sjovt.